Hej med dig, og rigtig hjertelig velkommen her på fjernundervisningen. I år er vi 4 lærere, og vi glæder os til at komme i gang. Mit navn er Stine. Og jeg hedder Solvej. Og jeg hedder Søren. Den 4. lærer møder du først på DVD 2, så det skal du glæde dig til. På skoleårets 8 undervisnings-DVD'er, der vil vi vise dig en masse spændende programmer, og så vil vi fortælle dig noget om dansk historie, kultur og natur, og vi vil også fortælle dig lidt om, hvordan det er at være barn og ung her i Danmark. Som du kan se, er vi ikke lærere på den helt samme måde, som de lærere, du møder i din lokale skole. Det er sådan, at vi står jo ikke foran tavlen, men derimod møder du os hver måned på DVD'erne. Selvom vi ikke mødes ansigt til ansigt, så håber vi alligevel, at vi kan komme til at lære hinanden rigtig godt at kende. I hvert fald så håber vi, at du altid føler, at du kan skrive til os, eller ringe til os, eller mail til os, hvis der er et eller andet, du vil fortælle os, et eller andet forslag, eller et eller andet, du vil spørge om. Du kan også kontakte os via internettet. Fjernundervisningen har nemlig sin egen hjemmeside, hvor vi lægger opgaver, nyheder og sjove links ind til dig. Inden vi går videre, vil vi gerne fortælle dig lidt mere om os lærere. Se med her. Jeg hedder Søren, og jeg har taget 3 ting med i min skoletaske i dag, som jeg vil vise dig, fordi de kan nemlig fortælle dig lidt om, hvem jeg egentlig er. Den første ting, jeg vil vise dig, det er mit togkort, for jeg bor nemlig til daglig i Odense. Og det betyder, at jeg rejser med toget. Jeg pendler simpelthen mellem Odense og København, så jeg bruger rigtig meget tid med DSB. Den næste ting, jeg vil vise dig, det er min gamle, slidte sportssko. Jeg elsker nemlig sport. Det er sådan, når man nu har siddet i toget en hel masse timer, og når man så kommer hjem fra arbejde, så får man sådan lyst til at komme ud og røre sig. Så jeg går i fitnesscenter et par gange om ugen, og så elsker jeg også at cykle lange ture. Den aller sidste ting, som jeg har gemt her i min taske, det er mit pas. I min fritid, der elsker jeg at rejse og møde andre mennesker og opleve spændende kulturer og smage spændende mad fra fremmede lande. Og derfor synes jeg også, det er rigtig sjovt at være lærer på fjernundervisningen, fordi det giver mig en masse informationer om alle de lande, som mine elever bor i. Jeg hedder Stine, og jeg har også taget 3 ting med. Nu skal du bare se. Det første billede, det er et fotografi af min datter. Hun hedder Agnes, og hun er næsten 1 år gammel. Og det tager rigtig meget af min tid. Hun er lige ved at gå, og jeg kan love dig for, at hun er bare sjov i øjeblikket. Når jeg ikke passer Agnes, så kan jeg godt lide at gå i svømmehallen. Og se her. Jeg har taget mine svømmebriller og min badedragt med. Og lige siden, at jeg var barn, der elskede jeg at gå i vandet, så man kan godt kalde mig sådan lidt af en vandhund. I øjeblikket så svømmer jeg meget i svømmehallen, men ellers så elsker jeg at gå i vandet, som du kan se ude bag mig, både når det er sådan lidt koldt, men selvfølgelig også når det er varmt om sommeren. Den sidste ting, jeg har med, det er sådan lidt forskelligt. Der har jeg taget nogle kogebøger og et piskeris med, og det er egentlig bare for at fortælle, at jeg er smadret glad for at lave mad. Jeg kan godt lide at bage, og så elsker jeg at lave sushi. Da jeg var barn, så var min yndlingsret boller i karry. Det kan jeg egentlig stadigvæk godt lide, men når jeg har god tid, så laver jeg sushi, og når jeg sådan lige skal hygge mig derhjemme om søndagen, så kan jeg godt lide at bage en god kage. Og jeg hedder Solvej, og jeg har også 3 ting med i min taske. Og den første ting, den bruger jeg, når jeg er kommet tidligt op om morgenen. Når jeg er så frisk, så jeg løber mig en lille løbetur, før jeg skal på arbejde, eller i weekenden, når jeg har lidt mere tid. Ellers så løber jeg om eftermiddagen, når jeg kommer hjem fra arbejde. Jeg plejer at forsøge at løbe et par gange om ugen. Hvis det også er godt vejr, så kan det være, at jeg tager min cykel på arbejde. Så har jeg en lille cykelnøgle, som jeg bruger. Og så cykler jeg de 20 minutter fra Frederiksberg, hvor jeg bor, og så ind til mit arbejde inde på Danes Worldwide. Men hvis det regner, og det gør det jo nogle gange i Danmark, så bliver jeg nødt til at tage metroen, men det er også dejligt. Den går lige fra dør til dør, som man siger. Ligesom Søren, så kan jeg også godt lide at tage lidt længere væk. Og når jeg rejser udenlands, så er det hele taget, når jeg rejser lidt rundt også i Danmark, det kunne også være på cykelfærd, så kan jeg godt lide at tage billeder. Det er godt nok min mobiltelefon, men den kan jeg også tage billeder med. Det er jo rigtig smart. Så har man den lige ved hånden, når man skal tage et billede. Nu ved du lidt om os, og vi glæder os til at lære dig bedre at kende. Men først vil vi fortælle dig lidt om, hvordan fjernundervisningen egentlig virker i hverdagen. Fjernundervisningen er bygget op omkring 8 undervisningspakker, som vi sender til dig omkring 1 gang om måneden. I sådan en undervisningspakke, der er der blandt andet en DVD, som varer omkring 2,5 timer.
Som noget nyt, der har vi lavet en undervisnings-DVD til jer, der går i børnehaveklassen til og med 5. klasse, og en til dig, der går i 6. klasse til og med 10. klasse. De indslag, som vi lærer at producere, dem viser vi på begge DVD'er, så det bliver du ikke snydt for. Det nye er, at vi får plads til at vise en masse nye programmer, som netop passer til dit alderstrin. Nu sidder du måske og tænker, hvad kommer skoleårets DVD'er så til at handle om? Det kan vi ikke helt fortælle dig endnu. Dels fordi vi synes, det skal være en overraskelse, som du hver måned skal glæde dig til. Og dels fordi vi er afhængige af vejr og vind, og hvilke udsendelser, der bliver sendt i fjernsynet, som vi kan optage og sende til dig. Og så kan vi jo ikke afsløre, hvad det er for noget, vi vil bringe dig, men du kan roligt glæde dig, for der bliver et rigtig spændende skoleår, du kan gå i møde. Du skal også glæde dig til at se vores nye programserie, som vi kalder for Turen går til. Her tager vi dig med til spændende steder i Danmark. I år vil vi bruge vores hjemmeside meget mere, end vi gjorde sidste år. Vi vil optage og lægge små klip om nyheder og andre aktuelle emner for børn og unge ind på siden. På vores hjemmeside kan du også finde de indslag, vi producerede sidste år. Det var de indslag, som hed Grammatiktak, og hvis du ser dem, bliver du endnu klogere på dansk grammatik. Her på fjernundervisningen, der underviser vi dansk lige fra børnehaveklassen til og med 10. klasse. Så derfor har vi aftalt, at vi deler klasserne imellem os. Den nye lærer tager sig af de yngste elever, og jeg tager mig af de næstyngste elever. Og jeg tager mig af mellemgruppen. Så snupper jeg de ældste elever. I det brev, du har modtaget sammen med undervisningspakken, kan du se, hvem der er din lærer. Går du i børnehaveklassen og til og med 5. klasse, så modtager du et opgavesæt sammen med din DVD, som du skal løse og sende tilbage til os. Men hvis du går i 6. klasse og op efter, så skal du lave dine opgaver på nettet. De sidste 2 år har vi med stor succes haft elever, der har arbejdet med opgaverne på nettet, og det har vi altså synes var en god idé til alle, så derfor skal alle elever fra 6. klasse og op efter lave opgaverne på nettet. Derfor så modtager du et login sammen med din DVD, som du skal bruge, når du skal logge dig ind på nettet. Når du har løst dit opgavesæt, så er du meget velkommen til at sende det til os. Så vil vi rette det og skrive et lille brev til dig om, hvordan det er gået. Bagefter sender vi det retur til dig, enten med post eller med e-mail. Vi giver dig ikke lektier for med faste afleveringsfrister, så du kan arbejde med opgaverne i dit eget tempo. Du skal dog være opmærksom på, at vi har 2 vigtige deadlines i det kommende skoleår. Den 1. februar, der skal vi have modtaget de første 4 opgavesæt fra dig. Og den 20. juni 2009, der skal vi have modtaget de sidste 4 opgavesæt. Nu håber vi, at du er med på, hvordan fjernundervisningen foregår. Vi håber i hvert fald, at du har lyst til at skrive og ringe, hvis du har nogle spørgsmål. God fornøjelse med fjernundervisningen.